vil give mikrofonerne faktisk, til en 23-årig islænding, der er professionel fodboldspiller i Superliga-klubben fra FC Nordsjælland. Goodie. Tore Rinsson. Yes. Og der, altså... Okay, der var en enkelt lytter, der havde det bedste svar. Det var bare alle fire. Alle fire sagt. Men altså, Goodie, der er ikke nogen tvivl hos lytterne. Okay, hvad siger du? De siger allerede islænding. Oh my god, okay. Ja, så må jeg bare rappe på dansk. Jo. Ja, så det er altså nu her Gudmundur Thordarson fra FC Nordsjælland på guitar. Fortolker. Performe, ja. Det er sikkert den første gang, nogen tager den akustisk. Er det ikke? Tror jeg. Jo, det tror jeg bestemt, det er. Ja. Værsgo. Men du kan ikke fryse mig, for jeg er allerede is. Du kan ikke brænde mig, for jeg er allerede ild. Ja, så binder jeg jo, binder jeg jo, binder jeg jo, binder jeg. Ikke bare en rapper, jeg er noget særlig, du kan ikke fryse mig. Det er så mærkeligt, skinner ud lys. Jeg er bare ærlig, den bedste lige nu. Det forstår, når jeg er færdig. Ryger på den gas, jeg tanker. Politiet, de kan stadig ikke fange mig. Emilia er ild. Jeg stod i flammer, polo alting. Hastekræfter, du kan ikke fryse mig. For jeg er allerede is. Du kan ikke brænde mig. For jeg er allerede ild. Ja, så binder jeg jo. Binder jeg jo. Hvis jeg står ved siden af is, så jeg kamuflerer. Hvis jeg står ved siden af ild, så kan du ikke se mig. Hvis jeg står ved siden af is, så jeg kamuflerer. Hvis jeg står ved siden af ild, så kan du ikke se mig. Men du kan ikke fryse mig, for jeg er allerede is. Og du kan ikke brænde mig, for jeg er allerede ild. Ja, så binder jeg jo, binder jeg jo, binder jeg jo, binder jeg. Fuck, hvor fedt, mand! Gudmundur Thordarson live her i Liga på 3-0 i fortolkningen af Emil. Og Goodie, jeg tænker, vi har kun 2 kvinder på redaktionen i dag. De står begge to lige udenfor. Fortæl mig, hvad jeg Fremragende. Hvor var det stort. Vi smider det straks op på Facebook. Det er Sport. Ja, det gør vi. Tak for sangen.